Velkommen til Kanal Roskildes nyhedsmagasin. I denne her udsendelse vil vi fortælle om, at man nu kan køre på bycykel i Roskilde. 1500 kvinder har været til smuk kvindeløb, og de har altså løbet rundt i Folkeparken og omegn. Og sidst i udsendelsen, der tager vi jer med til ræs på Sjællandsringen, og der får vi altså kubik i blodet. Nu bliver det muligt at cykle en tur med sådan en orange bycykel i Roskilde i bymidten. Og i det her indslag skal vi høre mere om, hvad det koster og hvad man kan med sådan en bycykel. Nu har vi lige set dig tage en tur på en af de nye bycykler her. Ja. Hvad skal Roskilde med bycykler? Roskilde skal have bycykler, fordi de turister, i særdeleshed, der kommer til, de skal have mulighed for at komme rundt og se både de seværdigheder, vi har, men også vores by. Og noget af det vil give god mening, at man kan køre rundt på en cykel, frem for at man skal zigzagge rundt på fødderne, så er der også grænser for, hvor meget man kan nå. Fordi der er også mange af turisterne, der kommer hertil, de er i en begrænset tid. Og det, jeg forestiller mig, det er jo, at mange af de her turister, der kommer i busser, bliver sat af, skal se Domkirken og nogle andre ting, får lejlighed til her på torvet, tage en cykel og køre rundt og se nogle andre ting, end lige de steder, hvor de bliver guidet af. Men lige nu der bliver der arbejdet på livet løs her på Stændertorvet. Og hvad er det, de er i gang med? Jamen, vi er i gang med at få lagt helt ny belægning på vores torv. Vi besluttede jo, at nu er det på tide, altså byrådet besluttede, at nu er det på tide efter en arkitektkonkurrence, at lave et nyt torv. Og det er det, vi har folk på, firmaer på, til at lave. Og det er jo klart, at mens det står på, er det en scene, både for de handlende og for brugerne og torvehandlen osv. Men det, når nu vi nærmer os jul, når juletræet står og borgmesteren skal tænde lyset, så ligger der et helt nyt torv. Så er der ikke grænser for, hvor mange kunder, der kommer til næste år. Så det, man gør, det er simpelthen bare, at man lancerer appen. Der. Thank you, public. Så logger den ind, og man ser et kort over området. Og så er der en masse små donkey-ikoner. Og så hvis du finder en cykel, så kan du bare holde den hen til den. Og så vælger den automatisk, kan du se, så er den valgt cykel nummer 110. Og det er den der heroppe også. Så kan jeg trykke unlock. Og så connecter den til låsen. Og så bipper den. Og så trækker den op her. Og så kører jeg sådan i gang. Kan se, at jeg har valgt nummer 110. Så kommer bare den i om. Og så kan man cykle afsted. Kanal Roskilde er her i dag ved havnen, hvor der afholdes smuk kvindeløb. Og her er der ca. 1500 kvinder tilmeldt til at skulle løbe. Og lige nu er der godt i gang i opvarmningen, så kvinderne får varmet kroppen op til at skulle løbe enten 5 eller 10 km. Amalie, du er en af dem, der skal løbe her til smuk kvindeløb, og hvorfor er du med? Jeg er med, fordi jeg synes, at det er et rigtig godt arrangement, og jeg synes, det er nogle fede ruter, der bliver lavet. Og så kan jeg bare rigtig godt lide at løbe. Hvor mange gange har du prøvet at være med til smuk kvindeløb? Altså, jeg har været med lige fra det startede, og så har jeg så løbet 5 km nogle gange, og nu løber jeg så 10. Hvad er det, du synes, at der gør, at ruterne er så gode? Altså, jeg kan rigtig godt lide den 10 km rute, der er blevet lavet nu, fordi den går ud i skoven. Og det er jo bare smukt med noget natur også. Og så kan man også se vandet nogle steder på ruten. Så igen, ja, det er en rigtig pæn rute. Og nu skal du snart til at løbe. Hvad er det, du fokuserer på, når du skal til at løbe? Gør du på tid, eller hvad målet? Altså, jeg vil jo gerne slå min tid fra de andre år. Jeg har fået en lille skade her for et par dage siden, men jeg håber, jeg kan løbe godt alligevel. Så i hvert fald under 50 minutter. Hvad har du gjort for at prøve at slå den rekord for at kunne klare det i dag? Altså, jeg har jo trænet. Jeg træner ofte, men selvfølgelig noget god mad og sådan få varmet op ordentligt, det tæller også. Løber du også til hverdag? Ja, jeg løber rigtig meget, især orienteringsløb.
men så også lidt trail. Marianne, det er første gang, du er med her til Smuk Kvindeløb. Hvordan kan det være, at du har meldt dig til i år? Ja, det er fordi, jeg startede sådan set i januar måned på at løbe. Jeg er nyløber, jeg har ikke løbet før. Jeg startede med sammen med min mand i Holbæk Løbeklub. Og nu har jeg fået lyst til at prøve bare nogle løb på 5 kilometer. Jeg tror måske aldrig, jeg kommer til at løbe mere. Men jeg har lyst til at prøve det. Og det er anden gang, jeg skal løbe et løb. Første gang, det var DHL her i forrige fredag, tror jeg det var. Så jeg glæder mig. Nu nævnte du, at du startede i Holbæk Løbeklub. Hvordan kan det så være, at du har valgt at have Smuk Kvindeløb her i Roskilde? Nå, men findes der Smuk Kvindeløb i Holbæk? Det tror jeg ikke. Nej, det har vi ikke. Så har jeg hørt meget om ruten her, at den er meget flot. Så det glæder mig rigtig meget til. Jeg har flere kolleger, som har løbet den, så jeg glæder mig rigtig meget til at prøve. Hvordan kan det være, at du startede med at løbe? Ja, hvordan kan det være? Altså, jeg har cyklet rigtig meget, eller cykelløb og sådan noget, men jeg brækkede halebenet på et tidspunkt, og så måtte jeg jo i gang med noget andet. Jeg kunne godt mærke, at jeg bliver ældre, og fedtet begynder at sætte sig i nogle deller rundt omkring, så man bliver nødt til at gøre noget for at holde sig. Og hvad synes du så om det lige nu at løbe? Jamen, jeg glæder mig rigtig meget. Jeg er også lidt spændt, fordi det er jo kun mit andet løb, og man ved jo aldrig, hvordan det går, men jeg håber, det går. Hvad glæder du dig ellers til at skulle opleve her med turen? Jamen bare sammenholdet. Jeg synes, det er fedt, der er så mange kvinder samlet. Og det er bare, jeg føler bare, det er et stort sammenhold. Og fedt. Det er bare fedt. Skal du løbe alene, eller skal du løbe sammen med nogen? Ja, altså vi skal løbe nogle stykker for Holbæk Løbeklub. Men det ender nok med, at vi kommer sådan lidt forskelligt afsted, fordi vi løber i forskelligt tempo. Og jeg er heller ikke så god til at snakke, når jeg løber. Men hvordan er det ellers at have sådan et sammenhold med en løbeklub? Jamen det er fantastisk, helt sikkert, det er det. Og det betyder jo også, at man kommer afsted, også til hverdagen, og uanset vind og vejr, så kommer man afsted, når man ved, der er nogen, der venter på en. Jamen, god fornøjelse. Jo, tak. Hanne, du er en af arrangørerne bag Smuk Kvindeløb, og hvorfor hedder det egentlig Smuk Kvindeløb? Det gør det, fordi vi gerne vil lægge vægt på, at få kvinder ud at løbe, og fordi vi synes, der er lidt humor over det at kalde det smuk. Så vi håber, det kan lokke rigtig mange kvinder ud og lave motion sammen med andre. Hvor mange deltager så? Jamen, i år der har vi godt 1.500 deltagere, og det er et tal, vi er rigtig godt tilfredse med. Man har kunnet tilmelde sig på forhånd, og man også kunne komme her i dag og melde sig til på dagen. Så bliver løberne sendt afsted, og vi har så også sendt Marianne og Amalie afsted. Og sidst i indslaget, så kan I så høre, om Amalie har nået sit mål, og Marianne hvordan det var for Marianne at løbe sit første smuk kvindeløb. Hvad vil du ellers sige det særlige ved Smuk Kvindeløb er? Jamen det er, at vi har den her smukke plads her i Roskilde, hvor vi kan starte fra hernede ved Vikingskibsmuseet. Og vi synes også, at vi har en rigtig god, smuk rute. Det er i hvert fald, hvad vi hører fra dem, der løber her. At man synes, det er dejligt centralt i byen, når man kommer ud og får udsigt over fjorden. Og dem, der løber 10 km, kommer jo helt ud i skoven også og får en god tur derude. Hvordan kan det være, at løbet kun er for kvinder? Jamen, det synes jeg er et rigtig godt spørgsmål. Men vi tror, at det betyder noget for kvinder, at man kan følge sig ad. At man kan tage sine kolleger med, eller sine veninder med, og man har en hyggelig aften sammen. Og man ikke bliver løbet ind over ende af mændene. Det tror jeg også betyder lidt. Hvem er det, der står bag Smuk Kvinde? Jamen, vi kommer fra orienteringsklubben her i Roskilde. Og vi er jo cirka 200 medlemmer der, hvor at vi er mange aktive, som er med her i dag. Og vi er jo vant til at lave orienteringsløb, så vi synes faktisk, det er rigtig sjovt at prøve at lave sådan et motionsløb også. Hvad kræver det at skulle stå for et motionsløb? Jamen det kræver god planlægning først og fremmest. Det kræver, at man deles om arbejdsopgaverne. Og faktisk også det der med, at det er sjovt for os at være med. Fordi så giver alle en hånd med, og vi har faktisk også en god aften i dag. Hvad vil du ellers sige, at formålet er med Smuk Kvindeløb, eller hvad folk skal have ud af det? Jamen, altså, vi, som orienteringsklub og løbeklub, så vil vi jo gerne give vores bidrag til, at flere også kommer ud og prøver, hvor sjovt og hvor godt det er at få motion.
Og her så er det jo lagt op til, at alle kan være med. Der er nogen, der er næsten eliteløber og løber rigtig hurtigt, men vi har også mange, der deltager her, som ikke løber så hurtigt, men som alligevel får en god oplevelse ud af at komme ud og få lidt motion. I Smukkvindeløb, der får man jo også nogle goder ved at være med. Kan du fortælle lidt om dem? Ja, jamen, vi har jo en række sponsorer, og det er først og fremmest Adidas. Og det tror jeg, der er mange kvinder, der lægger vægt på, at de får den her t-shirt, som I kan se. Så hvert år så har vi en t-shirt i en ny farve. I år er det den her mintgrønne, som mange synes er blevet rigtig flot. Så det er dejligt, at vi har Adidas med her. Men vi har også nogle andre sponsorer, og det foregår på den måde, at man får udleveret sådan en pose her med forskellige ting ned i. Og noget af det, man får... Det er sådan en pose økologiske rugkanter fra Kims, så der er også lidt at spise. Der er lidt creme fra Derma, som man får, og så er der også lidt chokolade. Det er så, hvad hedder de her, stevia, som er i, så lidt sundt skal det jo også være. Og så vil jeg faktisk også godt nævne Vikingskibsmuseet. Man får en fribillet med som indgang til Vikingskibsmuseet. Vi er rigtig glade for, at vi kan være hernede, og vi har det samarbejde. En anden vigtig sponsor er løberen. Og det, der er nede i posen, det er sådan en tab her, man kan putte ned i sin vaskemaskine sammen med sit snavsede løbetøj. Og det skulle altså gøre, at det kommer til at lukke lidt mindre. Men løberen er jo også her på pladsen og sælger tøj, og er nogen, vi har et rigtig godt samarbejde med, også i orienteringsklubben. Så det er dejligt, at I er med. Rosa, du er alderspræsidenten her til Smuk Kvindeløb. Hvorfor har du valgt at være med? Ja, det er godt lide sporten, og jeg vil gerne holde mig i form. Så derfor vil jeg gerne løbe. Ja. Har du prøvet at være med til Smuk Kvindeløb før? Nej, jo, jeg har været med her 2 år i træk. Ja, vel så ikke. Og jeg har kun været med her i Roskilde. Ja. Har du så gjort noget for at træne dig op til det? Ej, jeg har gået nogle ture med Karina en gang imellem, ja. Men det er ikke sådan det helt store. Nej. Hvordan synes du så, det var at gå ruten? Jeg synes, jeg er jo forbavset over, at det gik så hurtigt. Jeg synes ikke, det har været så slemt. Nej, jeg synes, det har været dejligt. Jeg synes, det er utroligt hurtigt, vi har gået, synes jeg. Ja. Hvad synes du ellers, der er godt ved at være med her til Smuk Kvindeløb? Jeg synes, det er sjovt. Det synes, det er sjovt. Jeg vil gerne, jeg kunne fortsætte, men det er tvivler på, at jeg kan til næste år. Men nu får vi se. Endnu har det i hvert fald da gået nogenlunde. Ja. Skal du så fortsætte med at gå nogle ture herefter? Jamen, det gør jeg jo næsten altid. Jeg skal da også ud og gå i morgen. Det skal jeg da. Jo, jeg skal holde mig i form. Marianne, nu har du overstået dit første Smuk Kvindeløb. Hvordan var det? Jamen, det var smukt. Det var virkelig en smuk oplevelse. Ruten, den er bare fantastisk. Selvom der er nogle bakker, så gik det godt. Rigtig godt. Jeg slog faktisk min personlige rekord, så det var fantastisk. Men det er også ligesom, når man løber mange sammen, så bliver man ligesom båret frem. Og det gjorde ikke ondt på noget tidspunkt, så det var bare lækkert. Hvad vil du ellers sige, du fik ud af at være med her i dag? Jamen, det er en stor personlig tilfredsstillelse at gennemføre noget, man har sat sig for. Og når man så ovenikøbet slår sin personlige rekord, det er, ja, nu siger jeg fantastisk igen, for det er det. Ja. Amalie, du er lige kommet ind fra løbet, og nåede du så dit mål? Ja, det gjorde jeg. Det blev en del hurtigere, så det er jeg rigtig glad for. Hvordan var det at løbe? Altså, det var fedt, men det var rigtig hårdt. Jeg var presset det meste af tiden. Men ja, det var fedt, at det er hårdt. Hvordan var ruten? Den startede med at være på asfalt helt vildt meget opad. Og så løb man ud igennem St. Hans. Og så kommer man ind i skoven omkring de 3-4 kilometer. Og løber derinde til omkring 7 kilometer. Og så er det asfalt på vej hjem. Så ja. Var det en hård rute, synes du? Det var det. Den var meget kuperet, og der var mange steder, man lige skulle være opmærksom på, at man skulle spare lidt kræfter, fordi det kom til at gå opad, at man ikke fik løbet alt for hurtigt nedad. Der er faktisk lidt færre deltagere i år, og vi tænker, at det er fordi, der er efterhånden rigtig mange forskellige kvindeløb.
Så måske er der nogen, der har tænkt, at i år skal vi prøve et andet løb, en smuk kvindeløb. Men det vi så har tænkt os at gøre, det er måske at finde på lidt noget andet til næste år. Så lad os nu se, om vi har en overraskelse til jer med klar til næste år. Nu har du så været med til dit første smuk kvindeløb. Vil du fortsætte? Ja, det kan jeg love dig. Jeg skal med igen til næste år. Altså, som sædvanligt var det rigtig fedt. Der var ikke lige så mange af de helt hurtige med i år. Det synes jeg var lidt ærgerligt. Så det kunne jeg godt tænke mig, at der måske var næste år, så der var nogen at følges med. Kanal Roskilde er taget til Sjællandsringen, hvor der bliver kørt race i dag. Og der er fokus på unges sikkerhed. Det handler om at køre sikkert. Og vi skal også se den her udsendelse, hvor galt det kan gå, når man ikke kører ordentligt. Peter, i din karriere som politimand, har du så set nogle gange, hvor slemt det kan gå i trafikken? Det har jeg gjort mange gange. Jeg har været i politiet i 36,5 år, så jeg har haft masser af oplevelser. Og noget af det værste, det er jo faktisk, når man skal ud og underrette de pårørende. Vi har jo set før, hvor slemt det ser ud, når der kommer en lastbil kørende, som ikke bremser. Så hvor meget af de biler der blev krøllet sammen. Hvordan har du det, når du står og kigger på sådan noget? Jamen, der er jeg nødt til at optræde professionelt. Og prøve at pakke følelserne lidt bagved. Men det er klart, at man bliver påvirket. Og igen, når man har set det mange gange, så er det jo svært. Men man bliver påvirket, men man er nødt til at være professionel i dagligdagen. Så selvom det er en øvelse, så synes du ikke, det er rart at se? Nej, det er det ikke, fordi jeg har jo nogle gange været ude og faktisk oplevet det real life. Og det giver jo sådan et flashback, at så bliver tingene hævet op igen, og så tænker man tilbage på den ulykke, man var ude og overvære på et tidspunkt. Og i dag er der omkring 3.000 tilskuere, som har stået og kigget på det der. Hvad vil du gerne have, at de skal have ud af sådan en oplevelse? Jamen det, jeg gerne vil have ud af, at de får oplevelsen, det er jo, at de reflekterer over, hvor alvorligt det kan gå, og at de kvæger selv, at de efterfølgende kører mere sikkert i trafikken, udviser noget mere agtpågivenhed, er lidt mere hensynsfulde og sætter hastigheden ned. Men rent faktisk, så ifølge statistikkerne, så sker der ikke så mange ulykker, som der har gjort. Hvad tror du er årsagen til det? Jamen, det ved jeg, hvad årsagen er til. Og det er jo, at Færdselssikkerhedskommissionen har igennem de sidste mange år sat større og større målkrav inden for trafiksikkerhed og færdselssikkerhed. Og den plan, vi arbejder med i øjeblikket, 2020-planen, den foreskriver vi, at inden år 2020, der skal være nedbragt antallet af trafikdræbte og svært tilskadekomne i trafikken. Og antallet af dræbte skal ned på 120, og de svært tilskadekomne skulle gerne ned på 1000. Men det er jo det, vi arbejder målrettet imod. Og der er jo så ikke politiet alene, nej, det er jo så kommunerne omkring vejene, vejenes udformning. Det er, at vi forsøger at sætte krav til bilfabrikanter osv. Så det er et stort samspil med, hvordan vi får gjort det mere sikkert og færdigt i trafikken i dagligdagen. Og hvad med de unge? Altså, det er jo ikke ret længe siden, der var en ung mand, der blev slået ihjel, og bilen vragede efter, den ligger herude. Hvad med de unge? Kører de stadigvæk for stærkt? Men det er der jo nogen, der gør. Og vi må desværre sige, at målgruppen, som vi holder arrangementet her fra 18 til 24-årige, det er jo desværre det, at vi ser, at der er rigtig, rigtig mange, der kommer svært til skade og bliver slået ihjel i trafikken. Og det er jo lidt, at som der er blevet sagt tidligere, at de unge føler sig faktisk udødelige. De kan det hele, og det kan de ikke. Det, der ligger i det, det er, at der er en hel masse af dem, vi kan nå med fornuftens vej. Blandt andet, når de skal til at erhverve deres kørekort, så forsøger køreskolerne at påvirke dem. Efterfølgende laver Rådet for Sikker Trafik en hel masse kampagner. Der er kørekurser osv. Der når vi en hel masse af dem. Så er der nogle af dem, vi har lidt svære ved at nå. Det er så os, der skal ud med bødeblokken og prøve den vej rundt og være med til at opdrage dem i trafikken. Og så er der desværre 3-4% af de unge, som vi ikke kan nå ind til. De ved selv bedst, hvad der foregår. Og dem kan vi ikke opdrage, og de er fuldstændig ligeglade. Og der er desværre dem, vi en gang imellem skal ud og samle op. Der er også mange, der kører galt under andre uheldige omstændigheder. Men når det er unge, så oplever vi tit, at dem, der kører meget vildt og meget hasarderet, jamen, de tager ikke rigtig imod fornuft.
Niels, der bliver kørt ræs her på Sjællandsringen i dag. Hvad er formålet med arrangementet? Ja, formålet er knap så meget ræs. Formålet er i virkeligheden at få unge mennesker mellem 18 og 24 år. Og for dem, vi taler, få dem ind på ringen i dag. Og få lært dem, at det er på en bane, hvis man skal køre ræs. Og derfor har vi ræs, for det er jo det, de godt kan lide. Så for at undgå, at de øver sig på gader og stræder, i stedet for selv på egen hånd, og risikerer at komme frygtelig galt afsted, og det ser vi jo altså rigtig mange kedelige eksempler på, så skal de ind til os sådan en dag som i dag, og så har vi en masse unge mennesker i vores klub, Drivers Club, som er en klub for unge mennesker, hvor vi simpelthen lærer dem at køre bil. Så de kommer ind og tror, at de er verdensmester, og de finder meget hurtigt ud af, at det er de ikke. Så starter vi, og så begynder vi at bygge dem op og lære dem at køre bil, og samtidig så arbejder vi også med det mentale i hovedet på dem. Så derfor er vi i dialog med alle de unge mennesker her i dag. Nu holder der jo en bil her udenfor, som er helt krøllet sammen. Det er ikke så længe siden, der var en ung mand, der mistede livet. Ja. Er sådan et arrangement her med til at ændre noget hos de unges holdninger? Det er det, og det er jo netop holdningerne, vi skal have fat i. Så et skal vi jo lære dem rent fysisk at køre bilen, og nummer to, så er det holdningerne. For det hjælper ikke noget, at vi gør dem til fantastisk dygtige bilister, hvis ikke vi arbejder med holdningerne med dem. Og der ved vi jo notorisk, at når man er ung og 18 år, så er man udødelig, og man tror, man kan det hele. Så derfor er det om at komme ind og få arbejdet med dem, og det gør vi i klubben 5 gange om året. Så det koster 50 kroner at blive meldt ind i klubben, så får man faktisk det første køretekniske kursus gratis. Og derefter har man mulighed for 4 gange mere om året at komme ind og få kursus sammen med en hel masse andre unge mennesker. Og de unge mennesker interesserer jo sig for biler og benzin, og så kan de mødes her, i stedet for at mødes ude på et eller andet obskurt sted, og så køre ræs derhjemme af. Ja, tak skal du have. Tak selv. Niklas, hvad har fået dig til at melde dig ind i Drivers Club? Lidt sammenholdet, da jeg kender nogle kammerater, der var medlem før mig. Og hvad hedder det? Og så for at lære min bil bedre at kende. Fordi tingene kan gå galt ude i trafikken. Ja, det kan vi jo se. Der er sådan et bilvrag her bag ved dig. Ja. Og historien er, at det var en mand på 21, der kom kørende med høj fart. Og han overlevede altså ikke sit møde med et vejetræ. Nej. Hvad tænker du, når du ser sådan en bil her? Skrækkeligt. Altså, man tænker på bilens størrelse og faktisk en rimelig sikker bil. Rimelig ny bil. Ja, man kan jo slet ikke se, hvad det var for en bil. Nej, man skal være rimelig bilkender for at kunne se, hvad for en bil det egentlig er. Ikke? Men skrækkeligt, at det kan gå så galt. Det er jo selvfølgelig tragisk. Det er jo voldsomme kræfter, der slippes løs, når man kører galt. Ikke? Men inden du blev medlem af Drivers Club, har du så prøvet at køre lidt for stærkt? Ja, det har jeg. Og hvad er det, du godt kan lide ved at køre stærkt? Lidt adrenalin på det. Lå kørt go-kart, der var mindre, så man kan altid være interesseret med forfart og motor. Så det har jo været adrenalin for at prøve det. Så giver man lidt ekstra gas, når man er sådan lidt ung i det. Ikke? Og hvad har så lært dig at køre mere sikkert? At jeg mistede min kammerat her i 2012 i en trafikulykke. De begge to mistede livet inde i Valby. Og så har jeg lært at sætte farten lidt ned efter det. Og så holder politiet også mange steder rundt omkring, og så koster det jo også desværre nogle klip i kørekortet, hvis man kører for stærkt. Det er jo da meget fokuseret på lige i øjeblikket. Og så har jeg jo, jeg har bare valgt at sætte farten lidt ned, for også fordi jeg har kørekort til lastbilen. Det gider jeg sgu ikke at miste. Og så kan man æbe spejlbordet.
ambulancemand, som står på hovedet, han sørger for at fortælle de andre, hvad de skal gøre. Og hvis man vil leve af det her, så er det rigtig, rigtig godt at kunne tælle at arbejde sammen, fordi ellers så bliver det sådan rigtig træt. Det lyder meget morsomt. Kenny, hvem vil du opfordre til at melde sig ind i Drivers Club? Alle unge mellem 18 og 25, der har et kørekort. Kort og godt. Og det er lige meget, om du kører meget, eller om du kører lidt. Om du kun kører 5 km i skole hver dag, eller om du kører 30 km eller 100 km hver dag. Det er sådan set samme hovedpine. Du skal ud og lære din bil at kende, eller din far og mors bil, eller din bedsteforældres bil, eller din kærestes bil, eller hvad du nu kører. Både drenge og piger, alle unge mennesker mellem 18 og 25, der har kørekort, ser at komme op og være med i Drivers Club. Og hvad får man ud af at være med i klubben? Jamen, der er jo en masse, hvad kan man sige, nærvær og hygge, og vi har et fedt, hvad kan man sige, team. Altså, vi snakker skide godt sammen alle sammen, og der er ikke noget sludren i krogen eller sådan noget, som man ligesom har, hvis man kommer fra skolen af. Det ser man jo mange steder, og så det vigtige er jo selvfølgelig, at man lærer sin bil at kende. Eller den bil, man nu kører i, og man får noget know-how om, hvordan det egentlig fungerer. Hvordan virker bilen? Hvad sker der, hvis jeg kommer kørende med 90 km i timen ind i en kurve, hvor der er isglat? Jamen, hvordan reagerer bilen? Og jamen også med, hvordan hvis man skal komme ud fra en ulykke på motorvejen? Der holder lige pludselig en stille foran mig. Hvad skal jeg gøre for at komme udenom? Skal jeg bare bremse og håbe på, at jeg ikke rammer? Eller skal jeg undvige? Eller skal jeg bremse samtidig med at dreje? Hvad gør man? Vi får simpelthen så meget herop. Teori og undervisning og indlæring. Det er ja, helt fantastisk. Og hvad med dig selv? Har du været fartgal engang? Ja, det kan jeg nok ikke helt leve mig udenom. Jeg har været op og ringe på de kilometer, hvor man har tænkt, det kunne godt have gået galt, men så kan man også vende om og sige 7-9-13, så er det gået godt. Og efter jeg har startet heroppe, så har jeg virkelig fået respekt for farten, og også med min egen bil, hvordan og hvorledes den egentlig arter sig. Fordi jeg kan jo se, hvordan den tager sig her, så har jeg ligesom også en idé om, hvordan den tager sig ude på vejen. Jeg kan jo godt regne ud af, når jeg kommer på en motorvejsafkørsel, hvor der står, her anbefaler vi, du kører 40, og jeg så kommer med 90, så kan jeg jo se ned på banen, hvad der sker, når jeg kommer kørende med 90, der hvor den anbefaler, man kører 40. Så husk at gå ind på Facebook og like Kanal Roskilde. Her kan du få oplysninger om de kommende udsendelser og se eksklusive bagomklip fra optagelserne. Du finder siden ved at søge på Kanal Roskilde i søgefeltet.